Sammen og velkommen til den første video på min kanal. I dag der skal vi spille noget Bed Wars. Ja. Så lad os bare komme i gang. Det kommer til at være solo. Så skal vi bare lige komme ind i gamet. Så venter den på players. Hvis det tager alt for lang tid, så tror jeg, jeg lige venter til vi kommer ind. Det tog ikke alt for lang tid. Jeg plejer altid at gøre sådan. I kan lige prøve at se min taktik. Hvis der er nogen af jer, jeg spiller mod, hvis I ser med, så kan I eller ikke lige nu, men når den er ude, så hvis I spiller mod mig igen, så kan I så ved I, hvad jeg gør. Jeg bruger den samme taktik hver gang. Så tager jeg blocks, så blokker jeg min seng, og så lige om lidt så blokker jeg over til ham derovre og tager ham ud. Fordi så har jeg lavet en E til Ø. Det kan være at jeg sådan siger tingene 2 gange, det er fordi jeg håber I bare ikke kan lide videoen, ja. Boom. Så står vi lige her. Nå ja, I kan også lige skrive nede i kommentaren, hvornår jeg måske laver et schema, måske gør jeg ikke, så I kan lige skrive, hvornår det er bedst, at jeg lægger min video ud. Ja, bare skriv ned i kommentaren. Så kan vi lige begynde at gå hen mod ham her. Jeg tror han er inde på midt, ja, så kan vi bare blokke stille og roligt. Det skal være, vi sætter noget intent eller noget fedt musik ind over. 3. Det er løgn. Det er sådan noget jeg hader, når det sker. Det er bare fordi jeg kan finde ud af Minecraft. Det er hvad I hører min mus. Jeg synes også det er rimelig irriterende. Fuck, han er dum. Det kan være nu kan jeg ikke huske hvad jeg vil sige. Nå, det er fordi jeg måske snart skal have en ny mus. Ja. Og så den her, den er lige den her nu, for min anden mus den er gået til. Og kæft ham er, eller ikke hold kæft. Okay, for nu af så bander jeg ikke. Ej, hvor han ikke god ham her. Så, det var ikke så svært. For jeg har dræbt din seng. Den skulle bare. Jeg er faktisk ikke så god til PvP. Flere kom. Nej, du skal. Jeg skal lige. Det er løgn. Hvis jeg allerede. Hvad? Næste game. Det er faktisk min første gang jeg spiller det. Det er fordi jeg har set en ven spille det, så jeg har rimelig godt styr på det. Og den taktik, det var den der taktik jeg fortalte om, det var min ven, der hedder ja, der kommer et shout-out til ham. Hans Instagram, hans Facebook og hans YouTube kanal. Så I må meget gerne følge ham. Det vil ham og mig sætte stor pris på. Så starter vi med at blokke her. Ham der går. Den her gang er vi den farve. Den her gang vi er aqua. Det kan være det er lidt dårlig kvalitet, men det er fordi jeg eksperimenterer med OBS lige nu, og jeg kan få det til at virke. Så derfor så er det måske lidt dårlig kvalitet.
Ja. Og hvis I synes den her første video var kedelig, så skal jeg nok prøve at gøre mine andre videoer lidt bedre. Ja. Og hvis I synes min mus larmer for meget, så må I gerne sige det. Fordi så kan jeg prøve at se, om jeg kan skaffe en mus, der ikke larmer så meget. Ja. Og hvis I ikke vil have, at man kan se min mus her, når jeg trykker E i min inventory, så kan jeg også bare gøre, så I ikke kan se dem. Det bestemmer I sådan set selv. Har hvid lige dræbt en, eller er de ikke engang ude? Ham er den hvide, han skal bare dø. Nu grøn ud. Hvad er jeg? Nå, jeg er godt. Jeg tror lidt om mig derude. Nu grå ud. Nu hvid. Han har ikke set mig. Sådan der. For du dør lige nu. Hey, Lucy. Okay, jeg dør faktisk. Jeg tror, jeg dør. Det var tæt på. Så skal vi have nogle diamanter. Diamanter til mig. Diamanter til dig. Nu kan vi blive bedre, så vi kan få protection 1. Ja, der kommer også shoutout til mine ting. Ja. Og hvis I gider at skrive noget i kommentaren, hvis I ved, hvordan man får en kappe, fordi jeg vil rigtig gerne have en kappe. Jeg gider ikke betale penge. Hvis man skal betale penge, så bestemmer I sådan lidt om jeg skal have en kappe. Sådan der. Det er måske lidt for mange blocks, men eller for meget eller for lidt. Hvis I synes det er irriterende, at jeg hele tiden sidder og siger sådan nogle lyde, så kan I igen bare se det. Bare sig alting til mig. Jeg skal vide det. Hvis jeg skal gøre det bedre, så skal jeg vide det. Nej. Jeg ved godt, en eller anden dag, så tror jeg faktisk, jeg slår facecam til. Så kan I se, hvordan jeg ser ud. Det kan I sådan også på mine, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Der er jo mine baggrund inde på min kanal, hvis I er på computer, eller på, det hedder profilbilleder. Der kan I se mine ting, eller mit ansigt, men det er taget fra en fotograf, som har ændret nogle ting på mig og sådan. Ja. Sådan ser jeg også ud i virkeligheden. Ja, jeg er blevet lidt ældre, så nu ser jeg lidt anderledes ud. Og hvis min stemme den lyder mærkelig, det gør den bare altid. Ja. Og hvis, Nå, I skal også prøve at gætte mange år jeg er. Og det må ikke være mine venner, for de ved det. Ja. Så hvis I kan gætte mange år jeg er, så får I lov til at være med i en af mine videoer. Ja. Jeg kan lige sige, at jeg er over 5. Ja. Jeg er over 5. Skal vi ikke prøve at komme ind i midt? Eller bare dræbe nogle af pink? Nej, det er ude. I kan også bare se, hvis min tastatur larmer for meget. Så skal jeg nok også prøve at lave om på det. Det kan være, jeg kan gøre, så I kun kan høre mig med en andre ting. Det ville være en stor hjælp. Eller det ville være fedt, hedder det. Jeg skal nok prøve at lade være med at sige det. Ja, så er vi inde på mit. Jeg ved godt, jeg skulle have kigget tilbage, men der var ikke nogen. Jeg havde kun én hvid blok. Det.
Ja. Så jeg tror kun jeg spiller de her 2 game per Bed Wars video. Ja, der kommer måske nogle andre serier også. Det kommer an på. Hvis I godt kan lide den her, så foreløbig så optager jeg lige Bed Wars og noget Egg Wars og Money Walls optager også. Ja, der kommer til at ske mange ting på min kanal. Og de ting kan I være med til at skabe. Sådan skulle jeg kan sige. De ting kan I være med til at, hvordan siger jeg det? Det er lige meget. I skal bare skrive, hvad I gerne vil se. Hvis det er ting, jeg skal købe, så vent lige med at... Så venter jeg lige nogle... ikke nogle måneder eller år. Så venter jeg lige lidt, fordi jeg har ikke så mange penge lige for tiden. Så... Ja. Må lige vente, hvis det er nogle af de ting. Vi har rimelig gode ting. Okay, det er semifinal. Jeg ved godt, det hedder 3 mod 3, men... Eller, hvad hedder det? Jeg ved godt, vi er 3 mod 3. Hvordan skal jeg sige det? I forstår sikkert ikke, hvad jeg mener. Hvad hedder det? Jeg er mod 2. Ja, der er 3 tilbage. Og sådan jeg vil sige det. Det larmer måske lidt. Men det bliver lige nødt til, fordi jeg skal lige skubbe til nogle ting. Sådan der. Det larmer jeg måske igen. Sådan der. Det larmer ret meget. Vi skal lige have os en god sådan der. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Det er også lige meget. Hvorfor skal jeg vide, hvad de hedder? Sådan der. Så fireballs. Sådan der. Jeg ved godt, jeg bare kan trykke på nogle ting, og så kommer det sådan... Jeg ved godt, jeg bare kan trykke på 1, 2 og 3 og alt det der op til 9. Det ved jeg godt, men jeg synes bare, jeg kan bedre lige gøre sådan der, fordi jeg er ikke lige den bedste til at ramme de perfekte taster. Nå. Ja. Så håber jeg, I kan lide videoen. Ja, det var alt for den video. Ej, det er bare sjovt. Det ville være lidt dårligt, hvis jeg bare stoppede her. Det ville være ret dårligt faktisk. Det vil være det dårligste. Der sker ikke rigtig noget lige nu. Lige nu går jeg bare rundt og samler. Det kan være lidt kedeligt at se på. Så må I gerne spole lidt i videoen. Det bestemmer I sådan set, selvom I vil. Bare spole videoen, hvis I synes det er kedeligt, hvor jeg bare sidder og snakker. Og hvor der ikke er pp. Det kan være, det lagger lidt, men det er fordi min computer, den er begyndt at lagge lidt. Men så meget lag er der altså heller ikke. Hvis der er alt for meget lag, så får jeg lige til at fungere, så kan jeg optage nogle gode videoer igen. Okay, blå, han skal bare dø. Hans seng er jo... Hvis jeg kunne tage blå ud, kunne det være fedt, men jeg tror, så går han altså mig ud, og så er jeg på den. Fordi jeg er ikke lige den bedste til PvP. PvP. Jeg tror bare, vi skal opgradere nogle ting. Ja. Bare. Der lægger rimelig meget. Så lægger det her ikke. Så er vi på vores ø, og nu skal vi lige have opgraderet den der. Den der. Og har vi ikke 2 diamanter her? Nej. Der er så mange. Det var jeg slet ikke ved at sige. Jeg var slet ikke ved at synge guldring.
Hvad skal vi? Altså, måske en god bue kan vi. Ej, det koster 6 $. Så ligger vi bare her. Sådan der. Så tror jeg, skal vi have de her 2 sværd. Sådan der. Så tror jeg faktisk, vi er rimelig gode. Så lad os bare tage blod ud. Måske en enderpearl vil være god. Jeg tror, jeg køber en enderpearl. Så er det ikke så godt, hvis jeg rammer forbi. Så, enderpearl, her kommer vi. Eller skal vi sige blå, her kommer vi. Det er egentlig ret mærkeligt, at jeg ikke er blevet taget ud nu. Fordi, hvad hedder det? Jeg har nærmest ikke engang blokket min seng. Det er ret irriterende, at man ikke må sove i det her spil. Men hvis jeg lige har brug for en lur, og det hedder Bed Wars. Jeg ved godt, det er sengekrig, men jeg er ligeglad. Jeg vil have en lur. Det kan man åbenbart ikke, fordi det ikke er net. Jeg dør nu. Hvordan kan det... Hvorfor bruger enderpearl? Væk! Blå, du skal dø nu. Ja, det er jeg ked af at sige, men det skal du. Der er så mange blå døde, de skal dø nu. Jeg ved godt, han tager mig ud, men jeg tager også ham ud. Sådan der. Han tager mig ud, og jeg tager ham ud. Det er en rimelig god deal, eller hvad man kalder det. Så er du død, lille blå, for det håber jeg. Og så tager du også bare mig ud, det er 4. What? Hvorfor tager han ikke mig ud? Hvad ved jeg, skal lige have bedre protection. Snap protection 8. Så lægger jeg lige den der. Sådan. Så han tager ikke mig ud. Jeg tror ikke han tager mig ud. Måske ikke, måske. Jeg håber ikke. Jeg var lige ved at dø. Det vil ikke være så godt. Jeg tror måske han tager gul ud. Eller bliver han bare i midt. Jeg håber han bliver midt. Eller tager gul ud. Jeg tror jeg står lige i FK. Jeg skal lige sætte den i lader. Sådan der. Tog han ikke mig ud? Det er da fint. Han er selv død snart, men han skal dø nu. Hvor er han henne? Jeg ved ikke, hvor han er henne. Hvis jeg har set ham. Yeah. What? Okay, gul har ikke været inde på midt. Jeg tror, jeg plukker han til gul. Jeg tror lige, jeg kaster en fireball. Okay, jeg kan ikke ramme. Der, fireball. Jeg kan ikke ramme. Og fireball. Jeg kan ikke ramme. Hvorfor er jeg så dårlig til at ramme med fireballs? Der. Det var dårligt ramt. Jeg tror gerne, jeg vil lidt op. Heroppe. Så er det svært for ham. Eller hvis han har et bue. Jeg tror faktisk, han har en bue. Hvis han ikke har, så er han godt nok dårlig. Det kan også... Nej, hvad laver han? Han er jo dum. Sådan der. Skal dø. Okay, jeg skal bruge sværdet nu, tror jeg. Nej, skulle jeg ikke. Er du død nu? Det var dumt, du ikke havde tænkt. Du skulle bare dø nu. What? Okay.